Og den her nye leg, den går ud på, at jeg skal lige allerførst sætte jer sammen. Den hedder nemlig 1, 2, 3, den her leg. Så skal vi nu tælle til 3 sammen. Og hvis jeg starter med at sige 1, så siger min makker 2, og så siger jeg 3. Så siger min makker 1, 2, 3. 1, 2, 3. Det skal vi lige prøve allerførst, så I skal hele tiden tælle til 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Så laver jeg et hop. Så jeg skal ikke sige noget, nu skal jeg bare. Og så siger du 3. Og den sidste, det er et klap i stedet for 3. Så nu siger den hop og snore og klap.